hermed en lidt, nemmere måde at beregne den optimale indkøbsstørrelse på per gang. Hvis du er bange for, at du ikke får sat parenteserne rigtigt i forbindelse med udregning, så kan man jo dele formlen op, sådan at man starter med at beregne tælleren for sig, og så beregner man nævneren for sig. Dernæst så dividerer man tælleren med nævneren, og til sidst tager man kvadratroden. I min første video, der viser jeg, at man gør det hele på én gang. Men det her det er altså til dig, der måske gerne vil tage det i små etaper i stedet for. Så man kan jo skrive det op for sig selv ved at skrive tæller, og tæller det er det, der står i toppen af brøken. Og det er så lige med 2, som der står der, gange med F, som er det årlige forbrug. Det ved vi, fordi det står lige her i vores bog i kapitel 27.5. Så det er de 36.000 styk, gange med O, som er ordreomkostningerne per gang, og den har vi der. Det vil sige, at tælleren giver det her tal. Og nævneren, det er det, der står nederst i brøken. Den giver kostprisen per styk, det er P, gange med renten, udtrykt som decimaltal 0,15, den står der. Så det skal du huske at lave om, hvis det står 10%, så skal du huske at lave det om til 0,10. Og det giver det her resultat, og så kan man sige, skrive resultat af brøk. Jamen, i brøken der står der jo, at vi skal dividere det her udtryk med det her udtryk, så det er den her divideret med den her. Og så skal vi til sidst tage kvadratroden af det hele. Og ja, man kan skrive kvadratroden, man kan også skrive optimal indkøbsstørrelse per gang. Det er det, vi kommer frem til. Nu er det det, vi beregner. Vi kan også skrive x. Sådan der. Og det er så lige med kvadratroden. Skal vi lige komme til at trykke ind, så det er lige med kv-rod. Parentes start. Og så er det den her resultat, det her resultat vi er kommet frem til. Parentes slut. Og dermed så finder vi den optimale indkøbsstørrelse per gang til 3600 styk. Som jeg har beregnet lige før også. Men hvor jeg har taget hele udtrykket på en gang. Her kan I se hele udtrykket på en gang. Og her er det så delt op i etapper, som måske er lidt nemmere at overskue for nogle af jer.